navn det er Steven Salsgaard. I den her video der gennemgår jeg Simagic P2000 pedalerne, som vi har stående på bordet her foran os. Jeg skal nok prøve at komme igennem det hele, lige fra unboxing til samling til review af hver enkelt pedal, og så kalibrering og hvordan vi skal bruge dem over i vores simulator, altså sideposition og pedalposition. Jeg kan ikke give jer alle guldkornene, men jeg kan da give jer nogle guidelines omkring det i hvert fald. Så nede under videoen her, der kan I så finde til de forskellige ting, timestamps, så I ikke behøver at sidde og se det hele, så I kan spole frem til lige nøjagtigt det, som interesserer jer mest. Men jeg skal nok forsøge at komme over det hele, og så tager vi det bare fra en ende af. Så følg med i videoen. Lad os komme i gang.
Så kom vi igennem unboxing, vi kom igennem montage på bundpladen. Så er det blevet tid til at snakke lidt om, hvordan vi justerer de her forskellige pedaler, inden vi kommer over og sidde i simulatoren. Fordi der er selvfølgelig noget, der er nemmere at gøre nu, end når vi sidder der. De 3 pedaler, de har nogle fællesnævnere, og de har nogle individuelle indstillingsmuligheder. Så lad os tage de der 3 fællesnævnere først, så har vi ligesom dem af vejen. Den første fællesnævner, det er nede på bundpladen i sig selv. Der har vi alle de her huller, hvor vi kan justere pedalernes afstand imellem hinanden. Den næste fællesnævner, det er på pedaltrædepladerne, hvor vi bagpå har justeringsmulighederne op og ned. Og den sidste fællesnævner, det er her på siden af pedalen, der har vi en skala, de kalder resistance force. Den går fra low to high. På speederen og bremsen, der har vi 4 indstillingsmuligheder, og på koblingen, der har vi 2 indstillingsmuligheder. Det var de 3 fællesnævnere for pedalerne. Så har vi de individuelle, og hvis vi nu skal starte med dem i rækkefølge og sige speederen først, så har vi rejseafstanden, og vi har damping. Rejseafstanden, den justerer vi ved hjælp af et lille stykke værktøj, som de jo selvfølgelig har været så elskværdige at sætte med i pakken. Den skal lige have en 3-4 twist her ovenpå mod uret. Så den lille umbraco skrue, der sidder her ovenpå, den bliver løsnet. Så kan man altså justere rejseafstanden ind og ud, alt efter hvor langt man vil have den. Når man så har fundet den ønskede afstand, så spænder vi den lige fast igen deroppe med en 3-4 twist. Og der er det altså vigtigt, at vi lige rammer det her flat spot, der er på gevindstykket lige hernede, for ikke at ødelægge gevindet. Og så har vi dampingen nede for neden hernede, der har vi 6 trin. Prøv at se, om vi kan se den er vej fra. Vi har 6 trin her, fra 1 og op til 6. 1, det er selvfølgelig det blødeste, og hvor pedalen den sådan relativt hurtigt følger med tilbage igen. Altså i hvert fald så hurtigt den kan gøre det. Hvis vi skruer den op på 6, så har vi en væsentlig hårdere pedal, men altså også en langsommere tilbagetrækning eller en tilbagegang. Så det er værd at betragte, når man sidder og leger med den over i simulatoren. Det var speederen. Så har vi bremsen. Vi har selvfølgelig fællesnævnerne, som vi har snakket om. Og så har vi altså bremsekaliberen, som er sjov at lege med. Den kommer standard med en gul og en rød fjeder, som Simatic de kalder for familiebil. Jeg er endt på en gul og en blå fjeder. Den ligger i den høje ende af en sportscar. Og for at skifte den, så tager vi fat heroppe for oven. Lige giver den et par gode twists. Pas på, at man ikke lige får den her med sensoren, der sidder her, et kabel ikke lige bliver viklet med omkring. Den får man løsnet. Og husk nu, hvordan det sidder, hvordan sensoren vender, når I nu piller den af og skal sætte det på igen. Så det er simpelthen bare af i rækkefølge her. Og så kan man sætte det i, man har lyst til. Jeg tænker lige, at vi beholder den sammensætning, der var. Den er jeg blevet rigtig glad for. Således. Så skruer vi simpelthen fast igen. Den kører lidt træt, men det skal den nok gøre. Så skal den simpelthen bare skrues ned, til den ikke kan komme længere. Med de hårde fjeder i kan det selvfølgelig være svært at skrue helt i bunden, så må resten altså ligge i kalibreringen, når vi kommer over og sidde over i simulatoren. Sådan der. Og alle ledninger går fri her, det er smukt. Så det kan man lege med, som man har lyst til. Jeg havde til at starte med lagt cylinderen ned her imellem pedalerne. Det bliver altså en lille smule knepen, når man skal ned og løsne den her, så derfor har jeg valgt at rejse den op senere hen. Så når vi til koblingen. Koblingen den kan man jo selvfølgelig justere her i resistance force. Og for at skifte fjederen hernede, så skal vi have løsnet de 2 umbraco-skruer, der sidder en i hver side. Jeg kan selvfølgelig have en lille smule svært ved at komme ved den her ende her, fordi at den jo sidder så tæt på bremsen, eller på kaliberen her. Men så kan man jo flytte pedalerne lidt. Men ellers får du de 2 skruer ud, og så kan du simpelthen løsne hele bagsystemet her og få skiftet fjederen. Men så er det jo blevet tid til, at vi fortsætter over i simulatoren, hvor resten af justeringsmulighederne ligger i kalibrering.
Så det bliver det næste vis her. Jeg er nu kravlet tilbage i simulatoren og vil gerne have lov til at vise jer, hvordan I kalibrerer jeres pedaler, inden vi triller en tur. Det første I skal gøre, det er ned og kravle, eller jeg skal i hvert fald ned og kravle. Og lige have trykket på sæt-knappen hernede, som lyser op. Sådan der. Og så kravler jeg tilbage igen og aktiverer mine pedaler. Først ved at træde speederen helt i bund, bremsen helt i bund og koblingen helt i bund. Så skal vi ned og trykke på sæt-knappen hernede en gang til. Den skal lige poppes tilbage på plads. Det blev den der. Det kommenterer jeg en lille smule mere på senere i videoen. Men nu er vi klar til at åbne vores Alpha Manager. Den har vi her. Den er nu aktiv, og så åbner vi calibration. Så har vi altså speeder, bremse og kobling. Så vil vi godt have en lille smule dead zone på de 3 pedaler, for at vi ikke mister noget fart, når vi er ude at køre, enten hvis vi bliver træt i benene under længere løb, eller hvis vi sidder og slapper af i bremsefoden. Så lad os tage en lille smule dead zone heroppe i toppen af speederen, så ikke vi behøver at sidde og træde med fuld kraft hele tiden, og en lille smule i bunden her også. Sådan der. Så går vi videre til bremsen. Jeg tænker, mit maksimum på bremsen, det kommer til at ligge omkring. Det kommer nok til at ligge omkring her. Og så mit minimum, det ligger omkring der. Så har vi koblingen herovre, et maksimum og et minimum. Således er vi altså klar til at skal ud og trille en tur. Inden vi sådan helt kravler ud af simulatoren igen og hopper tilbage og snakker om de øvrige vigtige punkter, der er at komme igennem omkring de her pedaler her, så nævnte jeg tidligere, at jeg vil sige en lille smule omkring korrekt sideposition og korrekt pedalposition. Det kan vi selvfølgelig ikke helt gøre uden også at snakke om korrekt styretøjsposition. Men hvis vi starter med pedalerne, så skal det være således, at når du har fødderne på pedalerne, så skal du kunne træde på pedalerne både med fuld kraft og med hvileposition, således at det er en behagelig vinkel for din ankel at sidde i. Den næste ting, det er, at når du træder bremsen helt i bund, så skal du have din hofte låst godt fast i sædet, så det er dine muskler i benet, der arbejder, og altså ikke hele din overkrop. Men det skal være benet og hoften, som skal gøre arbejdet, altså musklerne. Når de 2 positioner er fundet, så skal vi have fundet positionen for vores styretøj, og det skal være således, at du har en vinkel i din arm på omkring 90 grader, således at du kan lave et fuldt styreudslag til begge sider, uden at slippe rattet. Det vil du i hvert fald kunne gøre i langt de fleste biler. Så det var sådan lige 3 fif til, hvordan du får placeret dine pedaler korrekt. Så kommer vi igennem alt det praktiske. Så lad mig snakke lidt omkring pedalerne og hvad jeg synes om dem. Og for at kunne gøre det, der synes jeg, vi skal snakke lidt om pedalerne hver især, eller hver enkeltvis. Og jeg synes, vi skal prøve at starte med koblingen. Så hvis jeg nu lige vender det således her, så I kan se. Så har vi jo altså kobling, som har 2 muligheder for indstillinger i Resistance Force. Og vi har muligheden for at skifte fjederen hernede med de 3 medfølgende fjeder. Den røde, den kommer i standard. Og det er den næst blødeste, mener jeg det er. Grunden til, at jeg har sat den blødeste fjeder i, det er simpelthen fordi, jeg har soveværelset lige ved siden af min simulator. Så når det er sådan, jeg træder den her i bunden, så må den meget gerne være så lydløs som overhovedet muligt. Det tænker jeg, både fruen og børnene sætter mest pris på, når de skal sove, hvor jeg sidder og spiller. Så for at den ikke larmer, så har jeg sat den blødeste fjeder i, for nu kan jeg prøve, og jeg kan godt imitere det med den her. Hvis I har en hård fjeder i og skal træde til, så kommer det altså til at lyde sådan her. Og det er jeg ikke interesseret i. Det tænker jeg heller ikke, at konen er. Så jeg er inde på det blødeste af familiemæssige årsager. Så det var lidt om koblingen. Speederen. Der har vi 4 indstillingsmuligheder i Resistance Force, og vi har damping-indstillingerne om bagpå. Og så har vi ligeledes vandringen, som vi kan justere på.
hvad kan man sige om det? Man kan jo sige, at resistance forcen heroppe, den gør også en lille smule på vandringen. Ikke ret meget lidt, men den ændrer en lille bitte smule på hældningen af pedalen. Og vandringen, ja, det kan man jo selv sidde og lege med, som man nu har lyst. Jeg har en relativt kort vandring på min. Og så har jeg sat den på 3 på dampingen hernede, fordi jeg oplever, selvom jeg gerne vil have den højere, så oplever jeg, at når jeg træder pedalen ned og skal have den med retur igen, så kommer den ikke retur hurtigt nok, hvis den står på højere end 3. Det synes jeg er et lille minus, da jeg godt kunne tænke mig at få en lidt hårdere og en lidt mere fast pedal. Men jeg har eksperimenteret med at sidde og sætte den op og ned i resistance force og skrue den op og ned herom. Og jeg er altså ind på en kombination, der hedder 3-3, og det synes jeg egentlig fungerer nogenlunde, trods jeg godt vil have haft lidt mere damping på. Alt i alt er jeg vild med speederen. Og det er jeg, fordi den har alle de indstillingsmuligheder. Hvis vi prøver at gange dem lidt op, så har vi jo her 4 muligheder i resistance force, og hvis vi tager vandringen og siger kort eller lang, så har vi 2 der også, og så har vi 6 indstillingsmuligheder nede bagpå. Det bliver jo eksponentielt rigtig mange indstillingsmuligheder. Det samme har du jo sådan set i bremsen. Og næsten også i koblingen. Knap så mange. Ikke? Men for så at snakke lidt om bremsen. Det var jo den, jeg var allermest spændt på at prøve. Og jeg skal da lige love for, at jeg er blevet positivt overrasket. Der er selvfølgelig lidt minuser, og der er lidt plusser og sådan noget. Ikke? Der er jo lagt op til på instruktionsmanualen her, og den synes jeg da egentlig også lige, vi skal snakke lidt om, nu vi snakker bremse. Men der er lagt op til, at den skal ligge ned, som I kan se her. Og det startede jeg også med at gøre. Lægge den ned her mellem pedalerne. Men da jeg allerede anden gang havde været ved at prøve at sidde og skifte fjeder, så var jeg blevet træt af at sidde hernede og justere. Så den røg ret hurtigt op og stå. Og det gør det jo altså væsentligt nemmere at få fat og få drejet af og få skiftet fjederne, som jeg tidligere viste. Jeg synes det er mega sjovt, at Simatic de bruger termerne minibil eller sportscar eller racecar til kategorisering af deres fjeder til bremsen. Det synes jeg er et humoristisk indslag, når man sidder og kigger igennem manualen. Og så ved man også ligesom, hvad man har at forholde sig til. Det synes jeg sådan set er meget rart. Og det er også derfor, jeg sidder og sammenligner min kobling med min Skoda Citigo, fordi ellers havde jeg nok ikke selv fået den tanke. Men det er lidt sjovt. Det kan jeg godt lide. Det er god humor. Hvad kan vi mere sige om bremsen? Ja, jeg er spændt på at se, hvad der bliver omkring vedligehold af det her hydrauliksystem. Det kan jeg jo selvfølgelig ikke sige nu, da jeg ikke har haft det meget lang tid. Generelt så synes jeg, det er et spændende system, og jeg tror, at de har gjort noget rigtigt her, fordi det føles fantastisk. Jeg har kørt med Hausen-pedaler, jeg har kørt med UMP-pedaler, og jeg har kørt med Fanatec-pedaler. Og de pedaler her, de formår at ramme noget, der ligner dem alle sammen. Fordi der er så mange forskellige indstillingsmuligheder, specielt i bremsen og i speederen. Jeg har selvfølgelig også gjort mig nogle tanker omkring, hvad jeg synes, der er mindre heldigt ved dem. Udover at koblingen kan larme lidt, hvis man har familien sovende lige ved siden af, så var der noget, jeg stødte på, da jeg skulle indstille min speeder. Og det var her, da jeg fik trukket pinden ud, så fik jeg tabt speederen, så den lagde sig fremad. Og så var jeg simpelthen ikke opmærksom på, at hernede under, der sidder der en lille bitte fjeder. Så den har jeg senere været nede og finde nede på gulvet under min simulator. Den skal simpelthen lige sidde hernede, lige oven på en lille skrue, og så skal den lige holdes på plads, mens vi vil speederen tilbage. Så er den på plads, som den skal være, og så sker der altså ikke noget ved det. Det er den samme fjeder, der sidder herovre under koblingen, så der skal man altså også lige være opmærksom, hvis man kommer til at tabe den pedal. Så var der en ting mere, som faldt mig i øjnene dengang, at jeg sad og ved at montere pedalerne på bundpladen her. Det sad jeg og gjorde op på mit lakerede træbord. Og det viser sig, at de her skruer her, der sidder ned i bundpladen for at holde pedalerne, de er altså lige 1 millimeter eller 2 for lange, så jeg har altså fået et par fine mærker over i lakken på sofabordet. Jeg kunne måske godt have tænkt mig, at der måske lige var en lille skive, eller at skruen havde passet i længden, men det er en lille detalje. Så husk det, læg lige et klæde under, når I sidder og samler dem. Og ellers så er jeg faktisk ikke rigtig stødt på noget, hvor jeg tænker, det er mindre heldigt. Jeg har været ved at sidde og rykke pedalerne for at se, om der er slup i. Og der er altså ikke mere slup, end hvad man kan tillade sig at sige, at det er altså okay. Fordi man kan ikke lave det fuldstændig slupfrit. Jeg har også gjort mig nogle tanker omkring den boks hernede. Jeg synes jo, ideen er fed, at man kun har en lille knap, man skal håndtere den på. Og den er egentlig også meget smart.
det er slet ikke det, men jeg er en lille smule generet af, at jeg skal ned og kravle for at få trykket på knappen, og jeg er en lille smule generet af det kraftige lys, der kommer fra den. Jeg kunne godt have tænkt mig, at boksen den måske sad tættere på, hvor vi sidder med vores hænder, så vi kunne komme til at trykke på knappen lidt nemmere, end hvad vi kan nu. Og så kunne jeg måske godt have tænkt mig, at lyset det var blå i stedet for grøn, hvis det skal være der. Jeg kunne måske bedst tænke mig, at det slet ikke var der. Men det tror jeg sådan var tankerne omkring pedalerne. For og imod. Og ellers så kan vi jo sige, at de ser fantastisk ud. Og det kan jeg jo godt lide. Æstetikken den skal altså være i orden, når det skal stå i stuen. Og det synes jeg, de formår at ramme. Så kunne jeg godt tænke mig, at vi lige runder den her af, inden vi laver en opsummering. Fordi jeg har gang i den her før. Og jeg synes egentlig, den er rigtig fin. Og den er nem at overskue, og jeg kunne da også godt finde ud af at samle hele skidtet ved kun at kigge på den her. Men jeg kunne måske godt tænke mig, at man i fremtiden lige gjorde sig et notits omkring de der 18-20 skruer, som nu skal bruges. Det kan man nemlig lige få tegnet på oversigten. Og så er den usikre forbruger også lidt mere sikker i sin sag. Det var et forslag. Og ellers så synes jeg, at vi skal prøve at lave en opsummering på det hele. Altså det kommer jo forsvarligt pakket ind. Og det er enkelt, og det er nemt at bruge. Det er super brugervenligt. Det ligger også i et fornuftigt prisleje, og det er til at håndtere. Det dækker de flestes behov. Altså med alle de indstillingsmuligheder, så vil det da være mærkeligt, hvis ikke der også er noget, der dækker dit behov, eller i hvert fald noget, der kommer tæt på. Det vil undre mig. Så sidder du måske nu og tænker, hvor han kan så købe det her, eller kigge nærmere på det. Jamen det kan du inde på simware.eu. Jeg skal nok lægge links til hjemmesiden i beskrivelsen herunder sammen med alt det andet. Og ellers så, hvis ikke du vil handle med ham, så kan du handle eller gå ind på Simagics hjemmeside på simagic.com. Der har de en forhandlerliste, og det er også derinde, du finder alt, hvad der hedder sig af downloads og software og jamen, hvad man nu skal bruge af manualer og den slags ting. Så det er helt klart stederne at gå hen, hvis du skal finde mere information omkring produktet her. Til sidst, inden vi runder helt af, så har jeg en lille reklamation. Og jeg har clearet den med Kevin, og nu har jeg ikke brug for det, men havde jeg haft brug for det, så havde han med det samme sendt en ny lille stump. Og det var faktisk ikke engang en, men det var hele 3 stumper. 3 ud af 4 T-nuts havde desværre, og det kan jo selvfølgelig være en dårlig sending, havde desværre et dårligt gevind. Men jeg er så heldig, at jeg havde nogen liggende fra sidste gang, hvor jeg havde købt noget udstyr fra Simagic også. I kan se, nu kan den ikke skrues længere i. Og det er altså gældende for alle 3 her. Men jeg har noget udstyr liggende fra sidste gang, jeg havde bestilt. Og har altså taget 3 fra den pose af. Og de lader altså til at... Se, den kommer heller ikke længere der. Men de lader altså ikke til at fejle noget. Så alt i alt, så synes jeg, at det her det er et fantastisk produkt, og det er min helt ærlige mening. Helt hånden på hjertet, det er et fantastisk produkt. Jeg synes, materialet er lækkert, det er lækkert udført, det er rigtig flot, det leverer det, du skal bruge. Du kan indstille dig ud af, jamen stort set det hele. Det er hånden på hjertet. Jeg synes, det er et fedt produkt. Så hvis du er i tvivl om, hvorvidt du skal købe det, så gå på racingroom.dk og book en tid, så kan du prøve at sætte ned hos ham, eller du kan kontakte mig privat, og så kan vi finde ud af noget her i min simulator. Til sidst så er der vel kun at sige tak, fordi du så med. Jeg håber, du vil trykke subscribe hernede under videoen, og efterlade et like, og måske også en kommentar. Det kunne være rigtig dejligt. Tak fordi du så med. Og hvis jeg så lige her til sidst må få afklaret eventuelle tvivlsspørgsmål i forhold til koblingen, så har jeg altså ved at sætte den sortfede i, som er den kraftigste. Og det var altså absolut ikke noget problem at komme til at få de her 2 skruer i, eller spænde den her for den sags skyld. Så hvis der var tvivl, så behøver der altså ikke at være det længere. Det er lige til. Tak, det var alt.